Okay, kom. Vi skal altid Fortnite. Og i dag har jeg min ven med. Og min lillebror med, som det plejer her. Jeg har også min ven med. Og så kommer en af mine andre venner også ind lige om lidt. Så vi skal spille noget Battle Royale i dag. Jeg inviter lige ham, vi skal spille med. Vent lige. Der inviter ham lige. Invite to party. Så. Prøv at se. Så, det er ham. Ja. Ligner du lige? Er han ikke hjemme? Er det ikke ham, der står der ude? Okay, ja. Men det er bare lige... Det er TV. Hvis ikke gider at komme ind, så kan vi spille. Øjeblik, jeg siger lige til ham, at han lige skal gå ud. Jeg tænker, at du skal live. Skal jeg live? Ja, vi gør med optag. Okay. Ja, hvis vi er live, men så kan vi. Så er det lige straks til at... Og hvad sige lige til Buller, at jeg ikke kan komme som ven? Ja, se det ikke. Jeg kan godt høre det til. Du skal ikke bare sige lige pludselig ud af det hele. Kan jeg godt få dig som ven, okay? Hvad? Altså, du skal ikke bare sådan sige, kan jeg godt få dig som ven lige midt i det hele. Fordi vi er gang med at optage jo. Ja. Godt? Sig den, Nej, vi gør. Kom nu. Lige om lidt, så... Ja, jeg kigger lige i shoppen. Ja, og vi skal også kigge lidt i shoppen. Okay. Så det ikke er så kedeligt. Hvad er der? Skid i dit toilet er i shoppen alle sammen. What? What? Seriøst? Ja. Er det? Okay. Skid i dit toilet. Og der er en kæmpe kylling. Skriv lige, Det skal jeg se. hvad I synes om Skibidi Toilet skinner. Synes I det er fedt, eller synes I det er nederen? Skriv det lige i kommentarerne. Og Iron Man også. Ja, man kan tilbage. Ja. Ja. Nej. Ja, ej. Så den. Nej, man kan tilbage. Nå, nu skal vi... Ja. Du er først til at købe med det. Nå, ja, så... Men jeg kan shoppe en med luksen der. Så, folkens, så gør vi et. Ja. Og vi vinder det her game her. Tro mig. Ja, det gør vi. Vi vinder det her game. Hvad I gør? Vi går sammen i der smukke en. Hvor en krone? Jeg har en... Der er en kopi af den. Jeg har ikke noget crown win. Desværre. Jeg nåede engang vildt mine 3 crowns. Ja, men... Ja. Så er du bare komme ind, folkens. Ja. Jeg ved ikke, Skal vi vælge, hvor vi lander nu, eller mens vi er i bussen? Mens vi er i bussen. Okay. Okay, vores ven siger, at vi skal gøre det, mens vi er i bussen. Så lad os... Hvem er det, der satte waypoint der med? Det kan spille mig. Haha. Det er dig også. Nej, det er sådan en lillebror. En Deadpool-kopi! Det er også Deadpool! Det er en Deadpool-kopi! Ja. Kom, lad os dræbe ham. Vi Ja. klarer det. Jeg blokker min. Jeg kan ikke se, hvem der er det. Nej, helvede. Nej, hvordan kan jeg løbe igennem og smide? Nej, jeg har ingen byggematerialer. Okay, bussen kommer snart. Jeg har min shotgun. Nå, hvor skal vi må lande?
C-14. Nå, okay, vi lander der. Ja. Men der er lige noget, I skal se derovre. Ja, noget meget, meget frygteligt, der er sket, når vi lige har klaret bossen selvfølgelig. Vi lander ved C-14. Ja, der er en boss herovre. Tror jeg ikke på. Det er der. Der er andre, der lander her. Rocket drill. Allerede fået en. Der var man. Nå, jeg er også en rocket drill. Nå. Jeg er allerede fuld tyng. Jeg har set, at der er nogen, der har været rigtig onde mod nogle pickles. Hernede. Nej, virkelig? Hvor? Ja, herinde. Jeg har sat en marker. Kom. Det er fordi, at jeg skal... Hvor er vi nede her? Hvor broen skal være. Ikke meget. Ja, jeg har faktisk sanset ganske. Så, ja. Jeg kommer lige ned og viser jer, hvor det er. Ja, jeg skal nok tage det marker. Coming! Ej, jeg dør! Dør du? Ja, jeg dør! Jeg har ret kampstarter. Jeg er så sindssyg. Battle! Jeg får noget battle. Jeg fik en her. Den ene der. Det er ham fra start. Nej, det er ikke det. Jeg skal have showposen. Er der nogen, der har nogle shotgunskud? Hvis der er nogen. Nogle shotgunskud. Prøv lige at komme herover. Der er noget sindssygt ondt. Der skal Ja. en kigge. Jeg er på vej. Jeg sætter lige marker. Ja, du har så den marker. Men er det dernede? Ja, det er hernede. Der er det dejligt. Hvor er Se, nu skal I se. Det er henne på den anden side, så er der sket noget meget, meget frygteligt. Se, her er den på den anden side. Det er ellers to. Se, nu skal I se. Det er der. Prøv at se. Nej! Der er en skud. Og se, og se derop. Er det godt? Ej. Jamen det er jo helt sindssygt. Ja, er det godt? Og så lad os få fri dem fra deres liv så. Jeg får det rigtig. Nej, ikke ud. Det er bossen, der Jeg ved ikke, hvad det gør. Det er så meget bossen. Er der en boss heroppe? Ja, der er en boss deroppe. Vi skal skynde på, vi skal derop. Det er så Den giver mega godt loot, tror jeg. det er så meget bossen, der har fået stå. Okay, Jeg vidste ikke bosser er onde. Jeg troede bare, at de var grimme. godt så. De er lidt af hvert. Så er det skoven. Jeg kan ikke komme op. Se. Hvordan skoven? Jamen, der er sådan en ting, man kan bruge. Okay, nu tilkalder jeg bossen. Og det, og Hvor det kan man komme op? Og du skal ikke tage alle lyde også. Man kom i hele vejen derop. Der er sådan en Nå, det skal nok vise dig. Prøv at komme her. jeg har ingen våben. Lige jeg har selv ingen våben. Nej, prøv at komme her. Jeg har selv ikke et eneste våben. Det er bare herovre. Nå, men bossen er kommet ned her. Er bossen kommet ned nu? Ja, bossen. Jeg har selv intet våben. Her kommer jeg. Alligevel så kommer jeg ned. Og her kommer jeg. Ah, Jeg har handskerne. Hey, tror det ikke? Jeg har kun fået den her. jeg fik heller ikke noget. Jeg fik kun den her dårlige Giv shotgun mig her. den shotgun. Jeg har slet ikke fået den. Jeg har slet ikke fået noget loot. Det er jeg heller ikke. Du fik en løsning. Du fik en løsning. Ja, men det var han bare fik leve med. medaljen. Der var nogen, der fik medaljen, fordi jeg fik ikke medaljen. Det var ikke mig. Det gør jeg heller ikke.
CD. Godplads. Ja. Er det dig, der fik den? Nej, så. Nå, okay. Men hvorfor er der så ikke en medalje? Hey! Godt, Hvem fik det? Connor. Det ved jeg ikke. Jeg fik den ikke. Jeg tror bare, at de fandt ud af det blå. Godt, Ja, det er meget ustydeligt. Om stormen kommer snart. Men vi er ret tæt på stormcirklen, så vi skal nok ikke stresse. Men kan vi tilkalde ham igen? Vi skal hen til øjet. Nå, det kan man ikke. vi skal lige på. Det hedder Storm-Eye, til det. Jeg har stadig ikke nogen våben lige nu. Er der ikke? Har du ikke nogen våben endnu? Nej, jeg har ikke noget våben. Eller, jeg har ikke nogen skud. Eller våben. Godt, så vi bruger Teddy's rampe. Er det så stille, der er de der? Ready, 3, 2, 1, 1, 1. Whee! Jeg kan vise, det går hurtigere bare at svømme. Det går ikke hurtigt, bare sådan. De er allerede derovre. Prøv at- Jeg er allerede også over. Der er endnu mere herovre. Ja. Jeg har brug for loot. Vi har ikke noget loot. Jeg har brug for loot. Ja, men vi har ikke noget loot. Altså, jeg har i hvert fald ikke noget særlig godt noget. Det eneste, jeg har, det er en guld. Det er Jeg en har guldting. en rifle med 3 skud, en revolver med 0 skud, og en shotgun med 0 skud. Ja. Kan man komme herind? Hvad er inde i Ja, en broen? shotgun med 12 skud, en hovedskud med 9 skud. En Infinity, et eller andet kampting, en sniper og noget health. Hvad er det, du ikke vidste? Nå, det er Scorpions Mythic. Den er virkelig god. Nå, men den har jeg. Og så vidste ikke, om du kom her. Jeg synes, du skulle give den. Og så der er en person. Giv mig den. Hvor siger jeg er en person? Der er en person herovre. Hvor? Det er hvad? Det er ikke sådan Skal nogen person. tæve ham. Jeg bruger bare min sniper. Der er ikke nogen sniper. Fanden Jeg er har det? en ret. Du fik mig lige sådan et skud. Er der nogen, der har en sniper? Syge? Hvor er det? Er jeg ikke. Nu går jeg Det er herover. ikke den her. Brug for at dræbe ham. Jeg har prøvet at snipe ham. Okay. Ja, det skal vi nok til det. Jeg ramte ham. Han leder mig. Jeg skadede ham til skaden. Jeg skadede Hvad er ham det, han laver, du? 28. Ja, hvad ligner det? 98. Hvis han er med nu, så giver det sådan. Men jeg kan ikke finde ham. Hvor var det, han var? Og lige alle tingene som der. Ja, men jeg har ikke nogen skud til mine ting. Det eneste, jeg har haft, det er håndsyre. Whee! Halløj! Du får måske min hurtige skider, hvis jeg finder Jeg den. har intet godt loot. Der er ting Jeg har her. heller ikke super godt loot. Det eneste, jeg har med skud er en uncommon shotgun med 4 skud. Altså, det er da bedre end en common. Der er ingen, der har dårligere Stadig. end mig. Jeg har en blå håndskede med 2 skud. Der er fisk Jeg der. tror, jeg har den bedste loot Hej, lige nu. fisk! Hej, så jeg sammen med Nej, fisk. jeg skal ikke dræbe dig. Der er personer den her vej. Dem En dræber jeg. fiskestang! Kan man skyde? Jeg skal ud med mod fiske. Ja, der er nogle personer herovre. Jeg var også fisk. Der er nogle personer hernede. Jeg har også lige fisk. Er det en flokker? Vi skal lave det der træk der, så vi gør den stor. Ja! Men hvad skal jeg tage en? Jamen, så kom og tag en. Jeg kan ikke finde noget. Det er ikke. Venner, Gordon kommer lige med. Og det er det, der er en fiskestang Jeg tilbage. tænker også mig, Buster, hvis du vil have det. Nå, vent, jeg skal lige... Yes. Kom ud til. Ja, men skal vi ikke have noget hjælp? Get over here. Det der med trækket kan være, det vil gøre en anden gang. Vi skal ikke fiske. Ja, jeg har dræbt dem, så... Det er Jo. fuldstændig lige meget. Jeg har 0. Okay, jeg har 2. Ej, det er mig. Jeg vil have. Ja, vi har set det. Vi har set det. Whee! Der kommer jeg. Er det gode? Jeg har dræbt en masse, så nej. Der er en med de pilliskin. Der var en, der havde ildhøn for noget. Den tød. Nej, jeg dør. Au, skynd jer, kom her. Ja, Nej. jeg skal lige. Personen. I ved.
De har handskerne. De har handskerne. Dem skal nok tage til dig, hvis jeg dræber dem. De har handskerne, så jeg er død, hvis I kommer tæt på dem. Jeg prøver Jeg tror nu ikke lige. bare at have den. Jeg er ligesom 23 mod 1. Hvor er det der? Nej! Nå, Der er 2 team, der holder Vi sammen. døde alle sammen. Nå. Okay. Ja, men så tager vi igen. game. Så lad os lande det samme sted igen. Ja, det var et ret godt sted. Men den her gang lander vi ikke på broen, vi lander ved først. Ja, det er en god. Ja. Ja. Så tager vi bare en ny game. Så kan vi se, hvordan det her går. Jeg er den eneste, som der er stadig er inde i lobbyen, og som der ikke er helt blå. Ej, jeg kom ind i et game. Ikke buller, der er den seje. Det holder blot for det. Eller det holder blot for det. Ready up. Ja, jeg er bare sådan. Jeg vidste ikke, man kunne komme ind i et game uden de andre. Jeg kan jo Ja. sådan et game. Nej, der var Jeg en prøver over at se det. Ja, Sådan der. ja. Okay, så. Jeg spiller i 20 minutter. ingen af jer er inde. Vi er på vej. Vent på party. Nej, jeg har ikke gjort. Okay. Nu skal jeg lige se. Nu, jeg går bare ind i lobby. Jeg trykker ready. Sådan der. Jeg har trykket ready. Er I inde i lobbyen, eller hvad? Ja. Nå. Så skal jeg lige... Sådan. Ready to the... Jamen, I gik jo ud. Jamen, du skal ready up. Ja, hvorfor gik I ud? Det gjorde vi heller ikke. Ja, jeg skal altså lige have en anden. Jeg skal altså lige have en anden bag. Selvom det er det. Hvor skal vi nu lande? Og den her gang så vælger vi nok, hvor vi skal... 1, 2, 3. Vi skal lande. Det er den eneste, der er i game-moder. Vi skal lande den samme. Eller... Nej, jeg Se, hvor sejr. Se, jeg lige må det heller ikke. Og nu lander vi ved Seaport City og rører banken. Okay. Ja, vi lander ved Seaport City. Nej, vi lander det samme sted. Nej, vi lander ved Seaport City. Jamen, altså, de er alligevel mega tæt på hinanden. Det er alligevel bare en bedre. Jeg lander i hvert fald ved Seaport City. Jeg mener, der er ned. Nej, du skal ikke med mig ned. Se lige, hvor ondt jeg er. Ej. Ej, ja. Nu kan I ikke få mig ned. Jeg ødelægger stranden, eller? Okay, jeg lander ved Seaport City. Seaport City, husk det. Okay, Sylle og Bulle kan lande der. Mig og Teddy, vi lander ved Seaport. Vi lander i... Jeg lander der også, hvor den blå afmærkning er. Okay, Se vel der, hvor I er. fordi vi skal røre banken. Den blå afmærkning, er det ikke der, hvor I er? Og ja, det er sådan en delbit på banken af. Også den. Ja. Nej, Det er ikke her, I lander. jeg dipser alle de blå kister. Nej, jeg fikser det hele.
Og det er mere end jer. Okay. Der er nogen, kan jeg allerede høre. Det første våben, jeg har, det er en våben. Au, jeg tror lidt noget damage. Hvor er I henne, mennesker? Hvor fanden I har noget dårligt loot? Jeg har en blå mammutpistol. Så er det en mammut. Ja, det er det, den hedder. Whee! Det er ikke en. Gone. En fodbold. Jeg har fundet fodbold. Nå, vi skal have røverband. Teddy, nej, det var mig, der slår de der handsker. Jeg lavede faktisk lige der. Gode ting. Det kan også næsten Husk dig, jeg har en walking drill, en guld ting, en lilla ting, ildhandskerne og ishandskerne. Jeg har virkelig noget dårligt loot, faktisk. Jeg har noget mega godt nu. Banasken. Ja, det var banasken her. Attack! Hvorfor gik alle træerne lige pludselig i gul? Tag lige de der bomber. Apps. Ej, jeg skal have. Sådan der. Tak. Kom, lad os nu bare gå i gang. Jeg står her og går til slut. Wee! Hvad gør så? Let's get to it. Der kommer en bil. Og det var bare sige. Nej, det var ikke mig. Nej. Og til vi er klar til, at der kommer rigtig bil. Det står herude fra dig. Okay, så jeg vil sige rigtig tider først. Ikke så godt. Kom så ind. Der kommer nogen. Der kommer. Jeg synes, at Hvad? jeg kan komme ud af de knive. For hvad? Hvad? Ja. Okay, jeg har en gilbit. Jeg spiser dig. Lige så godt. Den har jeg. Jeg kaster lige mit loot. Der er ingen, der må tage det. Hvorfor kastede du dit loot? Nå, jeg tager noget guld. Jeg har ildhandskerne, ishandskerne, walking drill, en lille hurtig skyder og noget at komme væk med. Jeg er på ishandsken. Nej! Jeg er sygt. Det er mine ishandsker. Hey, jeg kan ikke bruge det der seje træk der. Rocket launcher. Jeg har battet. Jeg har den her. Husk dig, du får ishandskerne for battet. Ishandskerne. Ah, du sagde, du var god til ishandskerne. Hvad? Min gik ud. Ej, Nå, men vi spiller bare lige det her game færdigt. vi spiller altså lige game videre. Og det er meget vigtigt, at jeg ikke sætter mig ind i bilen, fordi jeg har kommet til at equipe en Tesla Cybertruck, og det skal vi helst ikke have. Ja, det skal vi. Nå, kommer lige. Ui! Kommer det lige, hvor vi skal spille. Jeg ved ikke, hvor det er sted, der er. Men Nej! jeg har kun 30 minutter. Nej, jeg vil. 2 walking drills. Du må ikke gå ud af den også. Du skal ikke gøre det, som du skal sige. Jeg skyder dig, gør. Bare sæt det her op. Bagmærk. Eller du kan også tage en jeep. Nej!
No! Og så skal du hen og bruge din vægtskål. Jeg er også en. Fordi så bliver du lige nødt til at afmærke. Jeg ved godt, det er. Min Jeg er rocket også drill. en. Yeah. Jeg har rocket drill. Osvald, kan du høre, hvad jeg siger? Ikke så tydeligt. Nå, men jeg sagde bare, at Jeg har afmærket. hvis du skal bruge din... Nå, lige meget. Jeg er min, så jeg kører bare hen og tager min. Jeg har... Der er personer. Jeg kører bare et. Jeg gider ikke waste time på. Okay, Bare lidt der igen. er nogen. Også hvad man så på. Ah! Bro! Lever den? Hey. Undskyld, jeg kom til lidt. Nej, det er ikke så godt det her. Altså, Hvad? du bliver nødt til at komme din døde. Åh, Ja, Hvor er du i? jeg skal lige tage et godt loot. du bliver nødt til bare at komme. Ved du hvad, vi kravler skam bare. Vi gør? Ja, men vi har jo ikke noget... Jeg tog også mig, så jeg skal lige vente indtil de kommer. Så. Vi kravler. Altså, det er mærkeligt, at det ikke har dræbt os endnu, fordi at hver gang man ser nogen kravle, så dræber man dem altid. Godt, lad os lige ind og man spiser bare lige for at få lidt. Jeg dør, jeg kan ikke nå at blive revivet. Ja, det kan jeg heller ikke. Og jeg kan ikke. Jeg er 3 hos mig, så... Jeg gør... Ja, Ja, så når du kan... det var et godt liv. Det var skort. Mm. Så er det så svært. Nå, det er svært. Jeg tror ikke, det Du har mig, der kan jump gun. Nej! No! Hvem kunne han dræbe mig? Lige dræb ham. Hvorfor kan de ikke mere? Nå, jeg returner lige til lobby. Ja, de skal blive... Skal vi ikke spille? Ikke reload. Nej, vi skal ikke spille reload. Hvad med Gro? Også Ja? skal vi ikke spille Escape Gro? Okay, skal jeg gro? Jeg finder det lige. Det burde vi stå herinde. Nå, det gør det ikke. Okay, jeg finder det lige. Jeg prøver også lige at leve det. Mm. Så skal jeg ud. Og vi kan også lave Escape Movie. Jeg prøver lige at finde det der. Skal vi bare spille Escape Movie? Jo, jeg har fundet det. Nå, Hey. skal vi ikke spille Escape Louis? Louis? Ja, Okay, man kan være max 4. okay, det var spændende. Men skal jeg lige shoppen. Skal vi spille Battle Royale? Nej, det var ikke det, så jeg ikke. Hvorfor er den så sat på Battle Royale? Det er det heller ikke. Jo, den er hos mig. Er den. Hvem er det, der har rykket den over til det? Lille, er det dig? Nej, det er det. Det er ikke mig. Så bliver jeg lige nødt til at finde den igen.
Okay, fine. Ready, bare tryk ready for it. Ja. Ready. Så, Nu når jeg tænker over det, så har jeg faktisk en... Okay, hvorfor kan jeg ikke danse andre danse den her dans her egentlig? Ready up. Jeg bliver nødt til at lægge på. Okay. Syne, ready? Er du ikke op? hvis at Louis hun også har et sted, hvor man kan, hvor man kan, hvor man kan blive fanget, så skal vi også spraye med der. Fordi jeg ved, jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan spraye med det. Ja. Prøv at se, jeg har stadig startet den på. Jamen, hvem er det, der er ikke ready up? Det er Tina. Jamen, så ready up. Jeg kan ikke lave emote af en grund. Okay, ja. Så. Jeg er simpelthen godt med spille med os. Ja. Der er Syne lige i live. Nå. Jeg buller. Blå. Christina. Buller. Day one. Kom så. Hvad er der nu her? Jeg er en grøn. En nøgle. Er Bluey her? Bluey? Hallo? Jeg kan ikke se Bluey. Isbjørn. Det er spændende. Jeg fandt bingo.
er det herinde? Det er låst. Veksel. Hvad er der mon her? En skal bruge en skruetrækker. Skruetrækker, tror jeg det var. Skide blodene. Der kan vi ikke gøre noget. Jeg tror, vi skal ovenpå. Det er grå. Det er hundegrå. Help. En kode. Hvad er der her, mon? Blod? Og det blod? Kan jeg kende Hey, I heard that. Er det blod, det der? Come out. Det I tror won't jeg. bite.
Okay, 200. Hun er væk nu. Heldigvis. Hvad er det der? Skal jeg gemme mig herinde? Jeg kan ikke lukke igen. Jeg ved lige, hvor vi skal bruge den der. Der. I'll rip you up. Hey, who's there? I will find you. I smell fear. Minecraft. Oh. Cheers. Yeah. What's up, brother? What's up, brother?
Hey Buller? Jeg kan altså ikke høre dig. Det er godt nok mærkeligt. Altså på min står der, at du har slået din liv fra.